Hej! Jeg har købt sådan et fidget-tøj på nettet, og nu skal I se, hvordan jeg unboxede den, da den kom hjem. Jeg har i dag fået en pakke fra Din Gadget, som jeg har bestilt noget fra, og jeg har bestilt en Poppet. Nu vil jeg pakke den op. Spændende. Papir, masser af papir, og hernede på bunden, der ligger den. Det blev en gul ende af saksen, kan jeg se. Og vi åbner. Sådan her ser den ud. Den er sjov at røre ved. Den er faktisk dejlig behagelig at sidde og poppe med. Det er faktisk en rigtig sjov ting. Så det kan jo godt anbefales. Der findes mange forskellige slags fidget toys, og det her, det er en Poppet. Det er fordi, at man kan poppe de her små buler her. Og så siger de sådan en lyd. I kan nok ikke høre det. Og det skulle give en beroligende effekt, hvis man for eksempel er lidt stresset eller urolig eller et eller andet. Jeg synes, den er super godt lavet. Den er lavet af sådan noget blødt materiale, og det er dejligt at røre ved. Man kan også lave et spil med sådan en Poppet, og det vil jeg så vise jer nu, hvordan man kan gøre. Her ser I så min Poppet, og så har jeg lavet sådan en lille bitte sølvpapirskugle, der passer ind i. Og så kan man lave sit eget spil. Man putter den her sølvpapirskugle ind under. Og så hvis man for eksempel er tre, så er der en, der popper, og så er de andre to gætter. Hvis man for eksempel gætter på nummer tre, så trykker man sådan 1, 2, 3. Og den var ikke i nummer tre. Så er der måske en, der gætter på nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der var den heller ikke. Så er der måske en, der gætter på nummer 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og der var den faktisk. Lige dernede under nummer 12. Dem, der så gætter rigtigt, har selvfølgelig vundet denne konkurrence, eller spil, eller hvad man nu har lyst til at kalde det. Jeg har lavet meget live på TikTok, hvor jeg har lavet dette spil, og det var meget populært. Hvis man ønsker en større Poppet, som man kan lave det der Poppet-spil med. Så har jeg sådan en her, men den er bare til isterninger af silikone, men den fungerer også ganske udmærket. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, og tryk på klokken, så I ved, hvornår der kommer videoer fra mig. Hej!